Julie viser her en cable crunch, som er en mavebøjning med vægt på. Og det smarte her er jo, at du kan styre, hvor meget vægt du skal have på, så du kan sætte den op til det antal gentagelser, du nu ønsker og stadigvæk være presset på øvelsen. Det, der er afgørende her, det er, at du bøjer mindst muligt i dine hofter, eller har mindst mulig bevægelse i dine hofter. Det er svært at slet ikke have nogen bevægelse i dine hofter, men det er meningen, at du skal låse den så godt du kan. Og så plejer jeg at sige, at når du kommer ned i bunden, så kigger du op mod din egen navle. Simpelthen for at få så meget bøj i maven som muligt. Så vi skal have så stor fleksion på i maven som muligt. Og sidste ting, som du kan se her, så bruger Julie her et reb til at trække den ned med. Det er den, jeg foretrækker. Det er min favorit. Julies egen favorit, det er den her. Det er en bar, så det er fuldstændig op til dig, hvad for en du bedst kan lide, hvad for en du har den bedste følelse og kontakt med. God fornøjelse.